Så er vi tilbage på cykelbroen på 2019. Og tilbage i 2019, det vil sige for 1,5 års tid siden startede det. Startede sindssygt godt, ikke? Jo, nej, vi tabte et par år, ja. Og så vinder vi i Katowice. Ja. Hvilket jo egentlig er meget fedt. Major igen. Back to back. Magisk first major MVP. Det var fedt. Det var mig og Lukas, vi sad og snakkede bagefter. Så vi begge to har spillet sådan lidt sådan med turnering. Vi forstod ikke rigtig, hvordan vi har vundet, og vi har ikke rigtig tabt et map i playoffs. Og vi sad med sådan lidt, ikke en tom fornemmelse, men så bare tænkte sådan, hvad fanden, vi vandt. Og så efter det, så var der en periode, hvor det var, der kom en masse turneringer. Der kom blandt andet en turnering i Kina, der kom en turnering i Australien igen, hvis jeg ikke husker forkert. Og dem sagde vi nej til, fordi at jeg frygtede lidt for, hvad der skulle ske med min krop. Sommerferie, og så stod den på major igen. Ja, det var helt klart, vi havde en masse mentale elementer indover lige starten af efterferien der. Lars og Kasper havde et fedt forløb, som satte os op til bedst mulige træning op til majoren, og egentlig hovedfokuspunktet var den her mentalitet med at gå ind til turneringen. Det er de samme hold, der spiller turneringen, som spiller major, som spiller de almindelige turneringer, og vi har vundet så mange almindelige turneringer. Vi skal ikke frygte nogen hold, vi skal selvfølgelig respektere alle hold, og så skal vi bare få det bedste ud af træningen op til turneringen. Og jeg ved jo, at jeg har fødselsdag på dagen, finalen bliver spillet. Og jeg vil sindssygt gerne spille finalen i den arena, og det tænker jeg allerede på inden turneringen. Vil du helst være favorit eller ikke favorit? Nu har du prøvet begge ting til en major. Altså hvis jeg skal være helt ærlig, så har begge dele sine positive aspekter. Ja. Men altså at gå ind til en turnering som favorit ligger altid et lidt større pres, men også... Men er det ikke også meget fedt? Jo, det er meget fedt, jo. Det er fedt, når det virker. Ja, men også bare, at folk synes, man er den bedste og sådan... Jo, og folk forventer, man vinder. Altså noget. Der er nogle gange, hvor jeg synes, at det har backfired, for eksempel når vi har spillet i København. Vi har været favoritter de fleste gange, hvor det så presset bliver for meget på en eller anden måde. Og forventningerne bliver for mange. Men jo, majors, det er fedt at være favorit helt sikkert, og jeg tror lige meget hvad, komme ind til den Rio-majoren, uanset hvad, om vi ligger nummer 25 eller nummer 1 på ranglisten, så kommer folk til at regne os som favoritter til majoren. Kun på baggrund af Berlin-majoren. Ja. Og så sker det, der har banet vejen for mit mest vellykkede tweet nogensinde. Dit USP skyder 3 mand med 3 kugler med 3 HP tilbage. Hvor jeg går ud nu for det til at handle om mig, men jeg går jo ligesom ud på Twitter og siger, hey CSGO, der skal være en device graffiti her. Og jeg får 6-7.000 likes på det der. God respons. Jeg får sindssygt god respons. Hvordan var det at lave spillet så? Sker der noget? Ingen graffiti. Der sker jo ikke noget graffiti. Så altså, spillet det var jo helt sindssygt vigtigt, fordi vi havde tabt til EG i gruppespillet i en best of 3. Og vi vidste, at det var en af de hold, som havde været ude i interviews og sige, at de frygtede ikke at spille mod os, hvilket jo, altså, en spiller som Lukas, han bliver jo altid lidt triggered, når folk siger, at de frygter ikke at spille mod os, fordi de har slået os i træning, og nu har de slået os i en officiel kamp. Hvordan mærker du, at Lukas han bliver triggered? Der er bare en anden passion til gå ind mod kampen, når han... Men siger han noget bestemt, eller kan man bare mærke det? Man kan bare mærke, der bare sådan, det har sket flere gange mod NIP og mod nogle andre hold. Han ved bare, at de her hold, de skal ikke slå os, fordi de har været ude at snakke trash talk lidt. Jeg tror, de key-elementerne af Berlin-majoren, hvis vi lige skal hurtigt runde den, det er, at vi ved, at Vertigo kommer til at være en vigtig del af map-poolen. Vi prækker den meget op til turneringen. Ja. Vi kommer til at spille mod Liquid i kvartfinalen. De forventer slet ikke, at vi picker Vertigo. Vi ved, at vi kommer til at pick Vertigo, og sådan efterfølgende, når man ser deres cam-reaktion, når vi ligesom vælger mappet. Folk er ude og sige, at det er det dummeste map-pick, folk nogensinde har gjort i major-historie. Og vi ender jo så med at banke 2-0. Efter den sejr, der ved vi ligesom godt, okay, vi er tilbage. Vi kommer højst sandsynligt til at vinde den her major. Ja, for der var mange, der kaldte det den moralske finale, ikke? Og så skulle I møde den der Dark Horse i Avantgarde i finalen, som I jo også slår overbevisen, ikke? Så der sker et eller andet med os i playoffs, vi vinder turneringen. Jeg smadrer trofæet på min fødselsdag. Da jeg løfter trofæet, så går det simpelthen bare i stykker. Shout out til Starletter. Og det velkendte ansigt, det kommer. Ja, men jo, altså, hele arenaen synger tillykke med fødselsdagen, og det var bare en eminent dag. Ja, det var vildt. Men hvordan smadrer man et trofæ, tror jeg, der er mange, der så straks vil. Altså,
Hvad sker der? Prøv at høre her, altså mange gange, det her er blevet turtet som om, at jeg smadrer trofæet. Det der sker, det er, at jeg løfter trofæet helt normalt, og trofæet går i stykker. Det er simpelthen bare bygget dårligt. Der falder ledninger ud af bunden, og jeg ved ikke hvad. Altså, trofæet står inde på kontoret og halvt faldefærdigt også. Det er ikke... Vi har bygget det rimelig godt op igen. Så det skulle faktisk til at reparation, og så sendte de det efterfølgende. Så det var egentlig det, der skete. Det var ikke min skyld. Det vil jeg bare lige gerne clarify for sidste gang. Jeg løfter trofæet helt normalt, og så falder ledningkassen ud. Okay, Berlin-majoren, og så har I egentlig et meget godt efterår, så vidt jeg husker, ikke? Jo, vi vinder en masse turneringer. Den mest markante turnering er første gang, vi tager til Kina. Mig og Lukas er sindssygt ramt af jetlag. Lukas, han bliver på hotellet, og vi andre tager ud til The Great Wall of China. Jeg er kæmpe højdeskræk, så mig og Emilie er med i den her turnering. Og vi skal op på den kinesiske mur, og jeg gider ikke tage de der rutsjekaner op, eller hvad fanden det er, sådan en lift. Så vi ender med at gå op på bjerget på den kinesiske mur for at være der sammen med de andre, og jeg kunne sådan hader mig stadig den dag i dag på det, fordi jeg er så højdeskræk, og det var en sindssygt hård tur. Og jeg gad ikke engang tage den der lift ned, så vi endte også med at gå ned en time efter. Hun er stadig ikke Shout-out til Emilia. Ja, ellers så 2019 slutter med et brag, vi vinder i Bahrain. Og så er det videre til 20. Så nu er vi her. Vi har afsluttet 2019. Masser af gode minder. Skal til at snakke 2020. Men vi har faktisk valgt at gøre det online. Så lige om lidt, så siger det, og så skifter vi til webcam. Vi er lige gået fra 2019 til 2020, og vi, som vi også talte om, tænkte, at det var oplagt at rykke online, fordi 2020 jo i den grad har været præget af, at det er sådan, man gør tingene. Alt fra træning og kamp til turneringsafvikling blev vendt på hovedet, da vi blev ramt af coronapandemien. IEM Katowice er altid et sted, man glæder sig til at tage til. Særligt på grund af turneringsdelen, men måske især på grund af det indiske spisested. Ja, præcis. Det har et meget legendarisk indisk restaurant, og vi var der også et par gange. Jeg kan faktisk huske, at lige inden vi tog afsted til Polen, der sagde jeg, at jeg tror ikke, at vi kommer til at spille foran publikum. Og det var jo her, da covid-19 ligesom begyndte at blive større og større. Og jeg tror også, jeg var en af de eneste dernede, som snakkede så meget om det. Jeg kan huske, du nævnte også, at jeg snakkede sindssygt meget om det. Men ja, altså vi kørte jo hele gruppespillet igennem og kom direkte i semifinalen, og så havde vi et par dages pause, hvilket man har set kan skade nogen hold, og så endte vi bare med at blive smækket af Narvi. Det er faktisk en af de kampe, som jeg tror, at det var helt sindssygt. Altså en af de kampe, hvor jeg sådan tænker tilbage. Altså vi nåede slet ikke at connecte til serveren, så at sige, ikke? Og jeg tror, man kommer til at huske den kamp sådan i hele sin karriere. Fordi det var virkelig bare sådan en af de eneste gange, man bare blev smadret. Heldigvis blev vi ikke smadret foran et publikum. Egentlig så synes jeg, det var fedt, at vi fik lov til at spille overhovedet. Det synes jeg synes ESL gjorde det et sindssygt godt job i forhold til, hvor hurtigt det ligesom skulle omlægge hele, ja, hvad kan man sige, halvdelen af året. Det er helt anderledes at spille hjemmefra. Man sidder hverken ved siden af sine holdkammerater. Man sidder derhjemme, hvor det er, man har nogle andre ansvar. Man har bare en masse andre ting, hvorimod når du bor på hotel, så er det bare room service og gaming og ja, lidt fysisk træning og hvad kan man sige, alle de ting, man laver med holdet. Ja. Så når man er derhjemme, så skal man lige igennem en omstillingsperiode, og vi startede jo næsten direkte der. Og efter det, så havde vi faktisk en snak om, hvordan vi skal sætte os op, hvordan vi skal forberede, lidt hvordan vi skal udnytte hele den her online-del, og så kom vi sådan godt fra det der. Det var ikke nogen hemmelighed, at vi godt vidste, at Lukas havde brug for en pause på daværende tidspunkt også, og det var noget, som har været kørende i et stykke tid, og vi skulle ligesom finde ud af, hvornår det passede ind. Men ja, altså vi kørte videre i ESL Pro League, og vi tabte til Mausien. Vi taber 3 runder på Nuke til Echo på rampen eller sådan noget. Og der hver gang vi havde en anti-Echo, så gik vi rampe og tabte. Og det tror jeg alle forholdet, ligesom alle kan huske bagefter, hvor fucking tiltet man var. Fordi vi følte, vi virkelig fortjente at være i den finale, ikke? Ja. Mod Fnatic. Den følelse, vi havde, da vi vandt, det var så underligt, fordi vi sidder på Teamspeak, ikke ved siden af hinanden. Vi skal spille en turnering 2 dage efter, og så skal vi bare sige sådan, vi ses i august, Lukas. Altså det var super surrealistisk. Det som bliver svært, det er som et hold, når det er, at du har nogle maps som driller, eller du har nogle taktikker som driller, eller folk laver nogle nye ting. Der er sindssygt kort tid imellem kampene, og det er meget de samme hold.
fordi vi kun spiller mod de europæiske hold. Der er ikke de amerikanske hold også, og de asiatiske hold, og australske hold og så videre, ikke? Altså, du spiller kun mod den her lille skare af hold, og specielt topholdene fra Europa. Vi kender hinanden sindssygt godt. Så du er hele tiden nødt til at være ops på, hvad skal vi ændre til næste kamp, og som sagt, så har du ikke så meget tid til at træne. Hvis du bliver ved med at spille, og du spiller for, dag ind, dag ud, og du skal forberede, det tager også et par timer hver dag. Så du har ikke rigtig så meget practice, og du er nødt til at, ligesom at stole på din playbook, og meget bliver individuelt spil, som ligesom afgør de kampe, og det ser man stadigvæk. Altså. Hvordan var det sådan mere emotionelt, det her med, at man sad hjemme? Det er klart, forbindelsen til fans er jo ikke helt den samme, eller man har i hvert fald ikke det der med, at man kommer ud og spiller i studier og i arenaer, hvor man mærker sådan det fysiske aspekt af at være e-sportsatlet. Hvordan var det at sådan helt være udelukket fra det i den her periode? Man kan jo sige meget omkring LANs og så videre, men altså der er bare en positiv vibe. Man kan sige, hopper man ind på de sociale medier, ikke? Der er jo selvfølgelig en masse positive kommentarer, men der er også, det er også en af de steder, hvor der findes rigtig meget negativitet. Og derfor er det som spiller sådan, man har et valg om man ligesom prøver at få noget positivt ud af det, eller man lige holder sig fra det. Og personligt selv har vi bare over den lange stykke tid, vi har spillet, har der været for meget negativitet til, man kigger så meget derinde. Og det er jo det eneste sted, man kan få fans, hvad kan man sige, positive kommentarer lige for tiden. Og det kunne jeg mærke på mig selv, at man kommer lidt mere ind i en negativ zone, fordi at der er bare lidt nogen, der er negativ til turneringer. Altså du har aldrig den der negative energi. Og specielt efter du taber eller vinder, der er bare meget mere hent, når du er på LAN. Og det har jeg i hvert fald kunne mærke på mig selv, fordi at jeg som sagt ikke er super meget på de sociale medier og læser, hvad folk skriver, fordi at der er bare for meget negativ energi, ikke? Så det har påvirket mig super meget, sådan personligt, at ikke at kunne dele min entusiasme for holdet og for at være et konkurrencemenneske og med fansene. Det kan jeg godt mærke, og det savner jeg helt vildt, ikke? Ja. Det har nok været den største eller hvad kan man sige, den største påvirkning på mig i de her perioder. Den periode, vi har været igennem. Det synes jeg var en god måde at slutte 2020 af på. Nu har vi været igennem, det er en 4-5 år faktisk. Jeg tror, vi startede tilbage i 2016 og er nu godt inde i 2020. Det her bliver også slutningen på videoen. Men altså, folk, der er kommet så langt her, de har nok fulgt både os og mig i lang tid, og det betyder sindssygt meget. Og som jeg også nævnte tidligere, så glæder jeg mig til at komme ud og se folk og fans til turneringer igen. Og ja, tak for støtten online, såvel som på LAN. Det betyder faktisk alt for os. Vi havde ikke været her nogen af os uden jer. Hvis I godt kunne lide, eller hvis I godt kan lide den her slags indhold, hvor vi sætter os ned med en eller flere spillerne og går igennem hans historie, så skriv det i kommentarfeltet. Hvis I har noget kritik eller noget feedback, skriv det i kommentarfeltet. Hvis I bare synes, det var fedt, skriv det i kommentarfeltet. Hvis I synes, det var knap så fedt, skriv det i kommentarfeltet. Ja, tak fordi I så med.